Yes, jeg skal forklare cirkelens centrumsligning, der lyder r i anden er lige med x minus a i anden plus y minus b i anden. Den er udledt fra Pythagoras, c i anden lige med a i anden plus b. Den er udledt ud fra, at vi har en cirkel, hvor vi går ud fra, at vi har punktet, hvad vi kalder AB, og vi har et vilkårligt punkt ude på trekanten, hvad der bliver kaldt xy. Ud fra det kan vi lave en retvinklet trekant, og dermed må Pythagoras. Derved tager vi x-punktet og trækker a-punktet fra for at få længden af bunden, og så tager vi y minus b for at finde højden. Derved kan vi finde hypotenusen, hvad der her er radius. Og derved får vi, at x minus a opløftet i anden, fordi vi skal bruge Pythagoras, og y minus b i anden for at finde den sidste side. Grunden til, at vi sætter i anden, det er for, at det passer sammen med Pythagoras. Derved har vi radius, som hedder i anden. Så.